Ja, vi har som andre også en Park One P-skive, og den løb tør for strøm, og jeg kan godt være, at den har blinket lidt rød nede i hjørnet, men det har jeg godt nok ikke set, så heldigt nok, så har vi ikke fået en bøde, og nu vil jeg prøve at skifte batteri i den. Og der er sådan en lille knap, der sidder hernede inden på indersiden, som man skal trykke på, og den skal trykkes ret langt ind for at få P eller batteriholderen ud i den anden side, og det kan det så sige, det kan ikke lade sig gøre. Vi har simpelthen placeret den for tæt på stolpen i bilen. Så jeg vil vise, hvad jeg har gjort for at få skiftet P-skiven. Eller batteriet, undskyld. Her kan I se på indersiden, at vi skal ned og trykke på en knap, der sidder hernede, eller ja, hernede i hjørnet. Og jeg har prøvet med umbraco og clips og alle mulige sjove. Og med, jeg kan simpelthen ikke komme ind og trykke hårdt nok. Så det jeg har gjort, det er simpelthen at afmontere P-skiven. Undskyld, jeg siger det. Og det har jeg gjort bare simpelthen ved at føre en skruetrækker ind med en sok på, så jeg ikke har ridset bilens forrude. Og simpelthen lige presse den af. Så har vi så fået Park One ud, og nu skal jeg så have batteriet ud, og der skal man trykke vandret ind på den her, så den springer ud, og vandret i forhold til linjen på Park One. Okay. Det var ikke nok. Så har vi armen ude. Så kan jeg sætte et nyt batteri i. Og føre det tilbage. Og så kan jeg så stille uret. Så er vi kørende igen. Måden jeg så har fået monteret den igen, fordi nu er den jo sådan set ødelagt det lim, det er lige at tage lidt Loctite. Og givet den bare lige en lille sjat på hver. Og det er selvfølgelig. Ja, nu kommer den jo til at sidde fast. Men ja, der kommer lidt lim rundt omkring. Men altså, når man designer et produkt, som Park One har valgt at gøre, så er det ikke nemt. Og så tilbage i forruden. Sådan der, holder den fast, og så er vi kørende igen. Så er vi kørende igen, og hvis vi skal lære i min lille øvelse her, nu er det første gang jeg prøver det, så fik jeg trykket lidt for hårdt, og det vil sige, at det gav en lille revne i den. Så man skal lige trykke meget præcist ud for de her limsteder. Og så den lim, jeg brugte, Loctite-lim, den gav altså lige lidt lim, der ligger hen over skærmen. Jeg kan se, at det begynder lidt at forsvinde, når det tørrer, så lige pas på, når du tager den af, at den ikke får et tryk, som revner skærmen. God fornøjelse.